Ej, kom nu i bolden, drenge! I den! Så kører du, Dano! Tro på det! Nemlig. Benjamin. Flot, flot, flot. Kom så, Johannes. Det er stærkt, Johannes. Kom igen, kom igen. Den skal vi have. Ja. Hold presset hårdt til. Der var din Milo. Milo hele vejen. Godt, P. Kom her.